Vi har i Odense åbnet Volumes første brandstore-butik, og i dag er vi til åbningsreception. Jamen, i dag er der kommet en masse mennesker, som er interesseret i produktet, forretningsforbindelser, en masse gode venner, folk, som gerne vil være med til at støtte op om det projekt, vi har sat i søen. Volume er et meget fleksibelt system, hvor man bygger et vægelement i det mål, man gerne vil have det. Så flytter man sådan set rundt på hylder og kasser, så de som det kan passe. Det samme fungerer med kasserne, så man bare hægter af og sætter, hvor det nu skal være. Fleksibiliteten er det, der gør, at folk kan se det her, og at folk kan få det til at passe ind i deres hjem. Det er volume. Skål alle sammen! Skål! Vi er kommet for at snakke. Nej. Det er blevet dejligt. Hold da op, det ser godt ud. Ja. Og det gør du da også. Tak fordi I kiggede med ind i vores nye butik. Håber I er blevet inspireret og har lyst til at besøge os en dag, hvor vi har almindeligt åbent. Skål.